Nu kan vi danse, mand! Bare ærgerligt, ikke jeg også? Er du misundelig på, at vi er blevet som Silke med vores super seje danse, danse, fast, fast? Jeg sagde jo, I skulle holde jer fra de forbudte trin. Har I kigget på de forbudte trin? Altså, jo, ikke sådan rigtigt. Altså, ved du hvad, jeg ved ikke engang, hvilket sprog, der står i den bog, så jeg ved det ikke. Ja, altså. Det gjorde vi. Og nu skal I betale. Hvad er det, du gør med dem? Mener du mine baggrundsdansere? Slip dem fri! Næh, de dansede de forbudte trin. Så nu er de mine baggrundsdansere i dansedimensionen. For evigt. Vi skal videre. Nej! Hvor dårligt! Ja, totalt dårligt. Nå, har du tænkt dig at gøre noget, eller skal du bare stå der? Så det er det måske, men vi skal måle danse os igennem en dansetrup af smerte for at komme hen til de andre. Lad os så komme i gang, mand! Her kan man ikke slås. I dansedimensionen kan man kun vinde ved at danse godt. Så danser vi! Du kommer lige til tiden, Raven. Kommer du med dem, eller skal jeg tage dem fra dig? Ja. Rolig, Raven, rolig. Jeg er flink nok. Vi kan lave en handel. Lad mig høre. Slå mig i en dansekonkurrence, og jeg slipper dine venner fri. Taber du, får jeg din røn. Okay. Men jeg kan danse hele natten. Men det ser ikke ud til, at du kan. Og det betyder, at... Din rytme er min. Hvor godt danser du så nu, Raven? Jeg er ligesom en onkel til et bryllup. Tror du ikke bare, du skal smutte? Du er ikke engang god nok til at blive en af mine baggrundsdansere. Hvad sker der, Raven? Du skal da ikke give op. Det er slut. Jeg kan ikke danse mere. Jeg har ikke nogen rytme. Der findes en dans, man ikke skal bruge rytme til. Kom så med det, mand. Lad os lave overbidet. Hvor ydmygende. Men også ret sjovt. Vi er for vilde. Hvad er det, du laver? Jeg danser! Det er da ikke danser. Kom så med det. Du fyrer den af. Jeg kan ikke holde det ud. Tag det. Kom nu med jer. Dans med mig. Nej, hold op med det der. Det er pinligt at se på. Du følger ikke rytmen. Det er faktisk ret sjovt. Det var helt skørt. Nu forstår jeg. Det handler ikke om at være god. Det handler om at have det sjovt.